Fast så derude. I dag der er jeg simpelthen taget til Universe Science Park, fordi vi skal simpelthen ind og udfordre parken, se en masse spændende ting. Jeg glæder mig. Glæder du dig? For jeg bor på Sjælland. Okay, jamen det gør jeg også. Men jeg er taget til Jylland for at opleve parken. Nå, jeg er en fedt. Prøv her, her der tager man over. Man har det fedt. Har I været inde i Universe Science Park? Kom her. Skal I med mig ind? Vi skal faktisk med vores familie. Okay, I får en. Men i hvert fald, vi skal ind i Universe Science Park. Kan se, hvor mange fede ting vi har. Og vi skal nu at se det hele i dag. Så lad os bare komme i gang. Universe! Let's get to it. Vi skal ind og have billet. Nu sker der sjove ting. Vi har allerede fået billetter. Hej. Jeg har to billetter, fordi jeg er dobbeltstørrelse. Sådan det er, ikke? Yes, er vi inde. Sæt boblevand, hva'? Er du sæt boblemanden? Ja, det er i hvert fald. Okay. Prøv at høre. Jeg har ikke sagt for meget, men de har en sæt boblemand. Hvor mange har en sæt boblemand? Kan man hyre dig til fødselsdag? Det tror jeg nok, man kan. Okay, er vi klar? Nej, hvor fedt. Sæt boblemanden. Tror du ikke, jeg kan overtage dit arbejde? Ja, så skal du virkelig snakke med min chef. Han er virkelig glad for dig. Ja. Prøv at kigge, hvem der er så her! Mia! Prøv at høre, Mia, hun er her simpelthen også i dag, og det er fordi, Mia, hvad er det, du elsker? Science Park! Science Park! Gør det ikke det? Jo. Mia, jeg tænker jo simpelthen... Jeg tænker jo... Os to! Science Park! Fucking fedt! Kan vi ikke se, hvem der er bedst til at gå rundt og hygge i dag? Jo, det tænker jeg. Ej, hvor fedt, Mia! Men der kender en mand, der kan hjælpe os med det, Mia. Og det er Science Park mesteren, Troels. Come on. Hej, hej. What up, Troels? T-R-O-E-L-E-D-S. Okay, Troels. Vi vil gerne være i en park. Hey. Hvad vil du gerne, Troels? Inviter jer til trofæer. Vi har en vanvittig smuk park. En stor park. Troels, du inviterer os til trofæer. Ja. Men jeg forstår ikke, hvem der er bedst i hvad? Til at finde flest trofæer, der lugter af cola. Er der en plante, der lugter af cola, Troels? Og nu afslører jeg meget, hva'? Okay. Men ja, det er der. Ja. Og må den bedste vinde. Lad os bare sætte gang i det. Vi ses senere. Kom så, Troels. God jagt. Vi skal ud og finde nogle trofæer. Det er jeg klar på. Troels, han er en dejlig mand. Flowers. Troels, du sagde til mig, en blomst, der lugter af cola. Den vil jeg finde. Og jeg ved godt, du tænker, Albert, du finder den aldrig. Jo, Troels. Den er rigtig svær. Goodbye, Troels. Jeg skal nok finde den colaplante. Okay, Troels. Held og lykke. Prøv at høre, jeg elsker. Hov, forår. Forår. Kærlighed. Park. Love. Det spiller birk. Er det ikke noget med, at man må spise det? Må man ikke? Prøv at nu skal vi simpelthen prøve noget crazy. De har en eller anden syg VR-hal, hvor man kan prøve de vildeste VR-oplevelser derinde. Vi skal også huske at fange nogle trofæer. Så starter lige trofæjagten. Virtual reality. Nu er vi simpelthen kommet ind. Come on. Kig her, prøv det. Nej. Prøv at det er jo kæmpe stort, jeg elsker det. Okay, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg er på toppen af et bjerg. Mia, til lige det der af, mand. Hvad laver du? Jeg er på toppen af et bjerg. Det er mig, der er virtual reality, jeg skal have pokalerne, mand. Du kan vinde den lille, jeg kan vinde den store. Ja. Så Mia også har en ikke, hun prøver med pokalerne, ikke? Er vi klar til den her? Jeg skal gå på en gul planke. Ej, okay. Ja, okay, der er bare lige 500 meter ned. Skal man bare gå ned? Okay, det er jo... Ej, det kan jeg bare ikke lide. Ej, og der kommer luft. Ah, jeg kan ikke lide det. Der er du, Troels. Jeg kunne høre dig hele vejen herovre fra bare okay. Råbe. Men Troels, har I mere herinde? Hvad kan man mere lave herinde? Jeg skal over og køre noget race. Må man køre race mod dig? Så taber du. Troels, er du klar til at få smæk? Troels! Troels! Nej, nej, nej! Slap nu af, Troels! Ball flip. Selvfølgelig kan man lige lidt. Elsker foråret, det sprung ud. Dufter af jasmin. Nej. Så har vi en legeplads herovre. Så har vi den kom. Nej, hvad? Nej, så er der legeplads. Hvad så, ungerne? Er I klar til at lege? Ja. Nej. Universe. Har du fødselsdag? Ja, 25. Hvad hedder du? H.P. Peter. Hvad er det H.P.'s fødselsdag? Han sikrer sig en gave for. Tillykke til H.P. H.P. længe leve. Hvor gammel bliver du, H.P.? 65. Ja. Hurra! Ja! Det er det her i Science Park. Der nyder man fødselsdagene. Og drengene, prøv at man kan hygge så meget i parken, men prøv at høre her. Vi skal have fanget nogle trofæer. Og jeg har hørt, at man kan finde sygt mange trofæer herinde, så det gør vi. Fordi Mia, hun har sagt til mig, Albert, hvis du vinder, så får du en kæmpe stor is. Ja tak. Nej, det er en kæmpe kartoffel. Eller hvad fanden er det? Ej, det er en sten. Det er ikke nogen kartoffel. Tør du ligge nede under klippen? Ja. Hvorfor filen skal man ligge under den her? Kommer ned nu, så dør jeg. Så er jeg død, ikke? Jeg vil faktisk sige, at det er en lille smule nøjere end det her. Og jeg har fundet et trofæ. Diamant. Ja, så er der trofæ. Hey, I har set det i filmen. Det er sådan noget, der laser der. Det er usynligt. Nu kan vi prøve det. Men hvad fanden gør jeg? Der, så skal jeg noget der. Nej. Prøv at høre, jeg skal ikke dø. Ja, nej. Det var noget med, at Troels han sagde, Albert, i den her park er der et eller andet sted en blomst, der lugter af cola. Nej, det var ikke det. Men Troels, jeg skal nok finde den blomst. Men det er også svært, når jeg er forkølet, men det er ikke den her. Jeg skal nok finde den blomst. Nej, den der, ikke? Den lugtede af gammel farmor. Den er jo ikke... Nej, lavendendulle. Nej, prøv at kigge. Malurt. Cola. Ej, nej. Den dufter af sådan en sunlolly cola. Ej, det kan jeg godt lide. Det kan jeg faktisk virkelig godt lide. Nej. Tag lige lidt med. Drenge, kunne vi godt tænke jer at dufte noget cola? Ja.
den dufter faktisk. Ja. Det er Alberts hjemmedyrkede planter. Nu er det jeres. Gå hjem og så noget cola, drenge. Okay? Så. Behold den. Pas på den, drenge. Et vaskeægte hamsterhjul. Er du sindssyg, mand? Hvordan stopper den? Lærke, hvordan stopper man den her? Jeg vil gerne stoppe den. Hvad gjorde der colaplanten? Den har jeg lommen. Drenge, jeg kom lige i tanke om, jeg hellere selv lige vil have den. Nej, vandfald. Det her, det er simpelthen et vandfald, som der kan. Det kan skrive lige, hvad jeg vil med skrift. Nu skriver en hej, er I klar? H-E-J. Nu skriver vi lige Albert. Det er meget vigtigt, at I kigger på vandfaldet nu. A-L-B-E-R-T-Albert. Og det gode er, at man også kan sidde lige, komme lidt ned, få lidt ro, slappe af, hygge sig, komme lige ned i gusten. Kan det gå ud og filme et eller andet? Okay, boy, jeg har fundet det vildeste. Kom. Jeg har fundet gravkøer. Og jeg har aldrig nogensinde været en gravko, så nu skal jeg prøve at hoppe ind i en gravko. Der blev Tilde. Og Nora, jeg har aldrig nogensinde prøvet en gravko før. Det kan være, at det er fremtidigt job. Hvad gør man? Okay. Ja. Jeg aner slet, hvad jeg laver. Jeg vil gerne have den nedad. Okay, prøv at komme her. Det var overhovedet ikke noget for mig. Jeg kunne slet ikke finde ud af det, men det var meget sjovt lige at prøve. Så nu ved jeg, at det skal jeg ikke. Jeg kunne ikke engang finde ud af at grave sand op, altså. Er jeg helt dum eller hvad? Men ja, ja. Videre! Okay, I kan godt se, der skal spille ting nu. Jeg har fået sådan en sele på her. Og så kan I godt gætte lidt, hvad der sker. Jeg skal op i højderne, jeg skal op og klatre. Jeg hader højder, jeg er ikke særlig glad for det. Det skal gøres, det skal prøves. Det skal ske. Jeg har fået GoPro på. Kæft, mand. I'm a man. Vær en mand, vi må være stærke som tusind. Nu kommer der spændingsmusik. Så sker det. Tror du på, at jeg tør den der? Hvorfor skulle jeg ikke turne med? Okay, vi skal lige have to ting på den rene her. Yes. For det første, jeg kan ikke dø deroppe, vel? Det er lover der du ikke kan. Og for det andet, hvad er dit nummer? Det får du ikke. Okay, det er den på, mand. Men vi går op alligevel. Så må vi få ens nummer en anden gang. Jeg går op nu, wish me luck. Jeg må slet ikke få dit nummer. Nej, det må du ikke. Og hvad sker der her? Så gør jeg det. Så går jeg op i højderne. Og hej. Hej. Må jeg få dit nummer? Skal jeg bare gå op nu, eller hvad? Okay. Hold kæft, hvor bliver det fedt, mand. Dej. Prøv at kigge, hvor god jeg er. Lærke, tror jeg godt, man kan komme ned fra den her? Er I klar? Ja! Okay, jeg starter nu. Ja! Kæft, mand. Det er det mest crazy, jeg nogensinde har prøvet. Jeg lover for. Jeg følte, jeg var Sahara-ørkenen bare en svæveflyver. Det skal jeg ikke prøve to gange. I hvert fald ikke lige nu. Jeg kan mærke, at jeg lige skal ned og komme lidt ned, mand. Prøv at kigge, hvad jeg har fundet. Det er trofæ. Jeg tror lige, vi taster, så vi kan vinde over Mia, ikke? Okay, prøv at høre her. Universe Science Park er simpelthen også kendt for deres segways. Så man lige politibetjent Albert der. Jeg lover for jer hurtigt. Der findes nogen, der er hurtige, og så findes der andre, der er langsomme, ikke? Ej, der er ikke en lille pige, der kan overhælde os. Kør nogle vilde ting og sådan noget. Jeg glæder mig. Kom, hvad skal jeg nu? Kan du lige hjælpe? Okay, så skal jeg bare over. Så kører stille og roligt op. Ja. Når du kommer op på midten, går du lidt ned i knæ. Der så man lige mig, hva'? Der er sgu da nogen, der kan. Offroad her. Hvis jeg tager den her, må jeg så få dit nummer? Du må stadig ikke få mit nummer. Okay. Så tager vi bare alligevel. Ja, jeg skal nok få hendes nummer alligevel, så... Daddy Crew. Så er han her. Ja, ja, kom da. Tusind tak. Var jeg god, eller hvad? Du er god, ja. I ved det. Jeg ved det. Pas på jer selv. I har set den, det store blå springvand. Nu går vi ind i det. Ja, der bliver våd. Okay, det her det er rigtig is. Nej, hvor er det koldt. Det er rigtig is. Nej, jeg kunne ikke bo her. Det er nøgen koldt. Hej med jer. Velkommen til grotten. Ja. Det var måske lige for uhyggeligt. Der er ikke kun is herinde. Der er også lava, nordisk og gammel. Vi glemmer, hvor vi kommer fra. Godnat. Vi har rammet vandparken. Så er der vand. Det er dog ikke nogen vandpark, det er bare en vandlegepark. Kom her. Water. Vi har simpelthen fået et lille tip op af hende herovre. Er det ikke noget med, der er et trofæ deroppe? Okay. Jeg har simpelthen fået et tip om, at øverst på spidsen af legetårnet er der et trofæ. Så kom med. Hey, ved du, hvor der er et trofæ? Nej. Yes! Og gæt hvem? Der fik et trofæ. Så har vi Ball Factory. Jeg spiser verdens koldeste is. Og det er no joke, det siger de, fordi den er... Skål, de damer. Ha' en god dag. Jeg står lidt og bygger en raket her, så vi kan komme ud og flyve. Vi skal til at fyre raketter af. Mia, har du haft en god dag? Det har jeg bestemt. Jeg har vundet stort over dig i pokalerne. Troels, jeg vinder den pokal der. Det gør jeg. Og Troels, jeg fandt coleblomsten. Er det rigtigt? Ja, jeg købte den, var legendarisk, så jeg solgte den videre til nogle drenge. Men lad os få fyret nogle raketter. 35, perfekt. Den lander dernede.
Så skal vi til det, vi skal kåre en vinder. Skal vi se, hvem der har flest trofæer? Okay, så ser vi lige, hvem der har flest. Okay. 11 trofæer. 11 trofæer. Var du mere? Dobbelt så mange. Dagens ubestridte vinder er det gyldne trofæ. Tak fordi I spillede med. Fantastisk. Ja, tak. Ja. Tak for i dag. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg er da også bare ligeglad, om jeg har tabt det, jeg er da bare ligeglad med. Ej, prøv at, jeg vil lige sige, at det er lige meget, man vinder, bare man er med. Er det ikke det, man siger? Prøv at, vi hygger os i dag. Det har været mega, mega grineren Inos Universe. Husk, I kan tjekke deres YouTube-kanal, hvor jeg også kan finde en masse tips til trofæer. Og så siger jeg bare tak for i dag. Giv det et like, så ses vi. Jeg har hygget mig i parken. Hej hej. Prøv at, jeg får da en lille en med hjem. Den er også. Den er fedt, sådan en lille en. Den kan stå ved siden af guldtuben og mine guldplader. Hyggeligt. Men venner, tag Universe. Det er mega sjovt, der er gang ind. Det er sjovt. Vi ses. Hey. Hey.